lytter nu til Startfestivalens radio- og tv-kanal her på 95,5, hvis I gerne vil høre radio, eller inde på Startfestivalens hjemmeside, startfestival.dk. Vi har fået et band i studiet nu, ingen mindre end The Floor is Made of Lava, eller i hvert fald et par repræsentanter derfra. Simon og Tobias, jeg tænkte, vil I lige have lov til at præsentere hinanden? Ved siden af mig sidder Tobias, som er vores forsanger. Det er sådan cirka det, han kan. Og ved siden af mig, der sidder vores bassist, Simon Bisti. Han kan meget mere end det. Så sidder jeg. Har du nogle eksempler på, hvad han kan? Ja. Han har blandt andet hjulpet med at skrive teksterne til det nye album. Det har vi taget lidt i fællesskab også. Der blev lige behov for lidt ekstra support der på tekstskrivningssiden, eller hvordan? Hvad kan det skyldes? Ja, præcis. Jeg havde skrevet teksterne. Der var et par stykker, der manglede, og sådan, jeg vidste, hvor mange vi ville havne på. Men Simon er rigtig god til at agere sådan lidt lærer for mig, og lige at påpege mine fejl og være lidt kritisk, uden at jeg tager det alt for personligt. Så på den måde supplerer vi hinanden også. Jeres nye album, Howled Moon, hvad er det for et album? Jeg har selv lyttet lidt til det. Jeg synes, at det er som om, at I har sat tempoet lidt ned, i forhold til i hvert fald jeres forrige. Jeg tror ikke engang, at vi har så sandelig meget. Det lyder bare sådan, fordi sangen er meget længere. Det er faktisk, så ligger de næsten på samme beats per minute, faktisk, tror jeg. Så det er ikke tempoet, I har skruet på ved i den nye plade. Hvad er der så ændret? Den er meget større i lyden. Altså, før spillede vi kun med sådan guitar enstrengsriff. Nu er der fuld pedal. Åbne akkorder og masser af rumklang og distortion. Så tror jeg også, vi har turet meget mere på den nye plade. Hvor på den gamle fik vi ligesom lavet 2 numre, så skrev vi under på en pladekontrakt, og så låste vi os ret meget fast, faktisk helt bevidst, at vi ville lave en hel plade, der lød på den samme måde fra start til slut, og ville ikke bevæge os så meget uden for de rammer, vi allerede havde fastsat fra starten. Hvor på den nye har vi så haft mere lyst til at prøve forskellige ting af, og prøve at spille med halvt så mange anslag, men måske i det samme tempo, og så giver det bare en anden følelse og fornemmelse, stemning. Jeg har hørt, at I har kaldt jeres nye plade for mere organisk. Det forstod jeg ikke, hvad I mente med det. Det tror jeg meget også ligger os op af, at vi på den første plade har Troels Abrahamsen som producer, som jo klart har et mere elektronisk sådan, kant til sine ting, hvor vi denne gang havde Sebastian Wulf fra Kellermans, og deres er mere rocket og tungere, og det synes jeg, at man godt kan høre de to producers forskellige tilgangsting på begge pladerne. Nu bliver jeg simpelthen nødt til lige at spørge jer om noget, jeg har tænkt over i lang tid, for det er jo sjældent, man sådan får muligheden for at interviewe et band som jer. Hvad vil I helst? Altid kun gå i helt gul tøj, gule sko og en lille gul hat? Eller lugte lidt af tis? Er det noget, du har tænkt lang tid, du gerne vil spørge os om, eller bare et eller andet band om? Nej, specielt jer. Specielt også. Jeg ved ikke, altså... Jeg tror faktisk selv, at jeg vil lugte af tis. Jeg tænker, helt ærligt. Der er også allerede nogen i bandet, der lugter af tis, så for dem ville det ikke være den store forskel. Men sådan en gul outfit, hvad der gik med det, kunne det ikke blive sådan moderne? Så tror jeg, du kommer til at minde for mig om tur på weekend. Ja, eller aske for fremtidig kylling eller sådan noget. Så hellere tis end tur på weekend. Bestemt. Det kan man konkludere. Det var dine ord, ikke mine. Okay, men I spiller her i aften på Startfestivalen, og det er ikke 22:30 for at være helt præcis på R-scenen, men det er ikke første gang, I spiller på Startfestivalen. Dengang der hed den godt nok Vesterbro Festivalen, men hvornår var det helt præcis? det er vi lidt i tvivl om. 2008 eller 2007. Jeg tror, vi hælder mest til 2007. Jeg tror faktisk, jeg kom lige på det, lige da vi så afsluttede diskussionen og trådte ind ad dørtærsklen, at det må have været i 2007, fordi vores plade var ikke udkommet endnu, og den kom i efteråret 2007. Så der var det, og det var inde i Øksenhallen. Så meget kan jeg huske. Okay. Og der var kun én scene på det tidspunkt. Okay, så har I et specielt forhold til Startfestivalen? Altså, det må ligesom være
I er mere etableret nu, og alligevel så vender I tilbage til Startfestivalen. Er det et andet, har I ligesom et andet formål end første gang I spillede? Altså, vores øvelokale ligger lige om hjørnet, så vi tænkte, det var nemt. Altså, jeg bar faktisk bare vores udstyr over i går, så det er mest bare praktiske årsager, at det kunne vi lige så godt. I øver nærmest bare her i aften? Kind of. Det er bare sådan en åben øver. Hvad kan man så forvente som tilskuer i aften? En god øver med lidt øl og hygge? Ja. Fadøl og pølser og hygge. Og nummer, der lige bliver afbrudt, fordi I lige tager den om igen. Nej, altså nu skal det jo heller ikke lyde værre end det. Altså, vi øver rundt om hjørnet, og så taler vi faktisk relativt tit med Jesper, som ligesom er hovedarrangør af festivalen. Eller, han har jo en masse folk til at hjælpe sig også, men han er ligesom bossen. Og det er sjovt at have fulgt festivalen på så tæt hold, fordi det er tit, at man så lige stod på ham, fordi hans kontor ligger faktisk lige ved siden af. Og så hører man om os sidste år og forrige år, hvor vi så ikke spillede, og så hører man jo om, hvilke tanker han gør sig, og hvad han har i vælten og sådan nogle ting. Og det er vildt fedt, for det er en fed festival, og der plejer at være ret god stemning her, og det er et godt initiativ, et godt... både lidt en pendant til spot, men samtidig også noget lidt andet, synes jeg i virkeligheden, for de dykker lidt dybere, eller... Lidt dybere på start end spot. Synker dybere eller dykker dybere. Det ved jeg ikke, men jeg håber på, at vi måske kan få et stykke musik med The Flores Men of Lava fra jeres nye plade. Og så må I have en rigtig god koncert her 22:30. Ja, vi har som sagt The Flores Men of Lava med os i studiet her. Vi kunne godt tænke os at høre lidt om jeres aften i aften. Det er noget med, at I skal hast hurtigt videre her klokken 8, fordi der skal I høre et eller andet band. Hvad er det for et band? Det er egentlig bare et band, jeg er sådan lidt faldt over, eller har fået en invitation til gennem Facebook, som så mange jo får, fra en fyr, der hedder Christoffer, som spiller i Ono Ono til daglig, eller hele tiden, og så har han så også lavet et pladeselskab sammen med, jeg tror det er guitaristen derfra. Og jeg synes bare, at de to bands, de har spyttet ud fra det der label i første omgang, synes jeg er meget spændende. Og så havde han jo så inviteret til det her band, der hedder Four Guys from the Future. Det er et fedt navn, og de havde et meget fedt billede, og så tænkte jeg, hvad fanden? Jeg ved ikke, om de har signet dem, eller hvad de har, men han inviterer i hvert fald folk til deres koncert. Og så tænkte jeg, okay, det prøver vi. Hvad med dig, Simon? Hvad skal du ud og høre i aften her på Startfestivalen, når I ikke selv spiller? Så lige se, det ved jeg ikke rigtigt. Det må komme. Altså jeg tror bare, jeg følger Tobias. Jeg har ingen Facebook, så jeg bliver ikke inviteret til noget. Jeg tror, der er nogen på, det er så ikke i dag, men nogen, der hedder Lucky Bird. Er det ikke rigtigt? Nej, der er de der andre, dem der... Ja, der er også Age of Giants, de er meget sjove. Der er sådan et, det skal hele Danmark i øvrigt holde øje med, der er sådan et helt lille kuld af hyperaktive musikere, som alle sammen kommer fra Aarhus eller deromkring. Og så har de boet på en husbåd i et års tid og sådan noget, og laver 20 bands sammen og sådan noget på kryds og tværs og alt muligt. Og de er alle sammen vildt kreative og faktisk ret seje og dygtige. Så dem tror jeg, og de er heller ikke særlig gamle. Så jeg tror, dem tror jeg, der kommer noget vildt ud af snart, inden for de næste år. Et af dem spiller så her. Det hedder Age of Giants. De spiller lørdag, tror jeg, eller sådan noget. Ja. Så der er nogle navne, man skal holde øje med. Ja, her afslutningsvis kunne vi godt tænke os at høre jer to. Hvad vil I helst? Vinde 100.000 kroner i lotto? Eller åbne orange scene på Roskilde Festival? Får vi 100.000 hver, eller er det bare sådan til sammen? Hver. Så vil jeg have 100.000. Så vil jeg orange. Bare fordi, altså det ved jeg ikke. Det er jo en svær chance og sådan noget, vi har faktisk snakket meget om det var, om det ville være sjovt, om man trak 19, eller om man vandt jackpotten, hvis man fik den. Men jeg er glad for, at offeralarmet i år så ikke bliver os. Lige om lidt, der skal vi høre et nummer fra jeres nye plade, der hedder All Out of Love. Hvad er det for et nummer? Det er vores episke første single. Med de ord. Tak skal I have, fordi kom i studiet The Flores Men of Lava, som spiller 22:30 på R-scenen her på Startfestivalen.